Jeg vil her prøve at komme lidt ind på begrebet binomialfordeling. Vi har lige haft sluppet begrebet permutation og kombination, altså på mange forskellige måder, vi kan trække en R-mængde op af en N-mængde på, hvor den rækkefølge, vi trækker op i, enten er afhængig, altså i permutation, eller uafhængig af det lige meget i kombination. Vi går nu over til at prøve et eksperiment, hvor vi arbejder med stokastisk variabel, altså et tilfældigt udfald. Det er hvad vi slår med en terning lige om lidt, eller fem terninger, og så kigger vi på, om det var en succes eller en fiasko, det vi slog. Sådan lidt nærmere, jamen så kigger vi på et eksperiment med to mulige udfald. Hvis nu vi slår med en terning om lidt, så kunne en succes jo for eksempel være, at vi slog en 6'er. Alt andet ville så være fiasko. Altså det er vigtigt, at vi her skelner imellem, at der er to muligheder. Der er succes, og der er fiasko. Hvad er sandsynligheden for succes? Jamen hvis vi kun skal slå en 6'er, så er der en 6'edel sandsynlighed for at slå den 6'er. Den har vi fra tidligere. Denne sandsynlighed kalder vi også for den primære sandsynlighed, eller for sandsynlighedsparameteren. Det er sådan lidt afhængigt af, hvor vi læser det hen. Dermed kan vi regne sandsynligheden for fiasko ud, fordi det må være 1 minus sandsynligheden for succes, da der kun er de her to muligheder. Og i vores tilfælde, hvor vi skal slå en 6'er som succes, så er sandsynligheden for fiasko altså 5 sjettedel. Men lad os så prøve at slå. Vi slår 5 gange med en terning og noterer, om det bliver en succes eller en fiasko. Eller vi slår en gang med 5 terninger og tæller antal succeser. Det giver det samme. De er uafhængige af hinanden. Og i første tilfælde, der blev det sådan, at vi startede med at få en 6'er. Så fik vi f.eks. en 3'er, en 5'er, en 6'er og en 6'er. Så her der blev det til 3 succeser. Så det er den kombination, vi bliver lige ved nu. Altså vi kigger på, hvad sandsynligheden er for 3 succeser. Jamen sandsynligheden for succes, det var en sjettedel. Sandsynligheden for fiasko var 5 sjettedel. Fiasko 5 sjettedel, sandsynligheden 1 sjettedel osv. Men da vi både skal slå med terning 1 og terning 2 og terning 3, så skal vi gange sandsynligheden sammen, og det er det, vi gør hernede. Så sandsynligheden for netop denne her kombination af SFFSS, den giver, når vi regner lidt på det, 0,003215. Men den sandsynlighed er fuldstændig uafhængig af kombinationsrækkefølgen. Der kunne lige så godt stå F, F, S, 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 eller F, S, F, S, S, osv. Jamen, så kunne det jo være interessant at sige, på hvor mange forskellige måder kan vi så tage 3 ud af de 5 på, hvor rækkefølgen for S'en er lige meget, altså kombination. Jamen, den har vi regnet på tidligere, det var jo K af 5,3. Jamen, så har vi antal kombinationer, som hver har den der sandsynlighed. Så må den samlede sandsynlighed for at slå 3 succeser ud af 5 mulige blive K5,3 gange, altså antal kombinationer, gange sandsynligheden for hver enkelt af de her kombinationer, den vi har her. Og ud af det får vi 0,03215. Det kan vi i vores kasseværktøj eksempelvis beregne som binom PDF. Det, der står her, det er, at der står sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er lige med 3, altså vores stokastiske variabel nu er antal succeser. Så sandsynligheden for, at vi har 3 succeser, er, og vi har 5 i alt. Og vi kan gøre det på en lidt anderledes måde. Hvis nu man vil have dem for samtlige succeser, som der er, så kunne man skrive på følgende måde. Og så vil den så evaluere først for 0 succeser, 1 osv., og give en liste på det. Og hvis vi tegner det ind i en tabel, så får vi følgende. Vi kan se antal succeser herude i venstre søjle. Og her der har vi sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel er lige med t, altså det tal, der står herude. Så i første omgang, hvad er sandsynligheden for 0 succeser? Jamen på mange forskellige måder kan vi få 0 succeser. Gange med sandsynligheden for netop den kombination. Og det giver følgende. For 1 succes. For 2. Læg mærke til, at antallet af succesers tal passer med den, der står op over den primære sandsynlighed. Og den sidste homme, det kunne godt tyde på, at det var 5 minus den antal succeser. Vi kunne så prøve at plotte det her, i stedet for bare at se det som en tabel, og så siger vi, at vi har antal succeser ved x-aksen, og sandsynligheden opad, og så får vi sådan lidt et aftagende billede her. Det her det er bare et grafisk billede af det her over. Altså, vi kan gå ud og kigge på, hvad sandsynligheden for at få 2 succeser ved 5, jamen den er så lidt over 0,15%, rent faktisk 0,16.
Så nu har vi kigget en lille smule på et binomialt fordelt eksperiment, og det siges, at antallet af succeser, hvor stor x, altså hvor stokastisk variabel i det eksperiment, er binomialt fordelt med primær sandsynlighed en sjettedel og antallet parameter 5, og kan også læses som b af n, p, r. Men det helt store pointe er, at når det er binomialt fordelt, så er der to muligheder. Ja og nej, succes eller fiasko. Og så er det en fordeling, fordi det vi kommer frem til sidst, er en sandsynlighedsfordeling.